den ånd, den trænger simpelthen ind i en og gør noget ved os. Ligesom om, at den siger, kom, viderebyg det. Giv den noget mere. Giv den en anden dimension. Det er et unikt sted. Et vidunderligt sted. Et paradis for mennesker. Hvor man kan fordybe sig i fred og ro. Og blive så inspireret og få sanserne skærpet. Sjælen er der. Lyset er her. Atmosfæren er her. Der er en ånd her. Fra fordomstid, vi holder meget af. Bare vide, at man går ovenpå et gammelt krudtværk, og hvor man tænker på den historie, der blev skabt med det krudtværk. Der har været alle mulige former for industri. Så rummet, jeg har aldrig oplevet det dårligt. Det her, det er vist karma, vi snakker om, ikke? Altså, jeg har det sådan hver dag, jeg kommer kørende fra København. Når jeg kører ind igennem katedralen dernede, igennem forbi søen, og kommer herned, så er jeg kommet hjem. Det mest fantastiske, det er jo, prøv at se den idyl, det er jo et stort landskabsmaleri, når man sidder ude på bænken og kigger. Søen, fuglene, vinden, farverne, duften, den palet af det smukke rødvad herovre, skorstenene, tegltagene. Det er pragtfuldt. Men gang imellem, når der kommer sådan lidt røg op af en skorsten, ikke? Lidt brænderøg og sådan, ikke? Fra virksomhederne herude, så, og duften af lidt tekstil, der kommer ud igennem, og morgenbrød og morgenkaffe. Hvis jeg skal prøve at definere alle det der ting, ikke? Det er jo det, som i Italien, når man går dernede og skal gå ned i Rom eller i Firenze, ikke? Så har man den rødvaske duft. Det er lidt broget, at det ikke er så forfinet. Men man kan mærke, at det er et arbejdersted. Her er der åbent for alle. Og så kan man sige, at det er anstrengende. Men den åbenhed, synes jeg, jeg vil godt dele alt det her på værkstedet med hele bysamfundet. Kom ned. Få en oplevelse. Og vi har udlært 46 lærlinge i det gamle håndværk med guld marmoreringer, som I ser deroppe. Det er alt sammen imiteret og malet og dekoration. Og vores arbejdsmark i øjeblikket, det er ude på Amalienborg, hvor vi lægger guld på lofterne. Inde hos Mary og, ja, og vores kommende konge derinde. Det er lige før, man ikke må tænke sådan i vores samfund, ikke? Fordi så er det ligesom, at man ikke laver noget. Hvorfor ikke nydes? Altså, arbejdsliv, ens arbejdsdag burde være en leg for alle mennesker.